Hvert eneste ord, I har hørt i mikrofonen her, har været sandfærdigt. Der må være nogen, der har humor her, hva'? Og sådan vil det da også, sådan vil det da også være i år. Det er egentlig noget underligt noget, fordi Jones og jeg, vi plejer aldrig nogensinde at komme det samme sted to gange. Jeg ved ikke hvorfor. Ja, nu er så tre gange her. Det må være, fordi vi er så billige. Og det er vi da. Nå, men I ved, hvad det drejer sig om. Det drejer sig om at synge nogle gamle country-sange, og måske kommer der lidt et par fortællinger ind imellem. Det ved jeg ikke rigtigt. Men skal vi ikke bare starte med en, Jonas, hvis du har noget på programmet? Har du det? Det prøver jeg. Tak skal I have. Den vi i hvert fald, den spillede jeg også sidste år.